Hej alle sammen. Velkommen til. Vi er her fredag op i Game Design. Jeg er også lidt med. Jeg er sådan lidt med som PewDiePie er med. Ah, og så har vi Mathias, der render rundt et eller andet sted. Og måske endda er Laugesen også kigget op. Den ved måske er Korte også. I hvert fald, hej til alle sammen. Jeg er lidt med fra distancen her. Det er altså ikke live, det der foregår her, selvom det, man godt kunne tro det. Men nej, det er altså optaget i forvejen. Klokken den er omkring. Ja, det er ikke gang før frokost det her. Nu skal I høre, den her fredag, der skal vi gennemgå nogle ting, og så har vi sådan en lille challenge til jer til sidst i Cray. Så hvis I ikke allerede har gjort det, så må I gerne ligesom fyre op for jeres computer, men kig altså herop, så længe det er, jeg taler. Det må jeg insistere på. Vi har nogle nyheder, det vil sige altså nogle arrangementer, som jeg har fået information omkring og aftalt, dem skal vi lige høre lidt om. Så skal vi snakke lidt omkring, hvad der er sket, sådan, hvad fanden er Cray? Nu har I prøvet det, det er jo helt nyt. Hvad er det for noget, hvordan det lykkedes? Hvad går godt, hvad er nemt, hvad er svært? Og måske kan vi have tid til sådan lidt, at I ligesom rækker hånden op, og det bliver sådan lidt sjovt, fordi så pauser jeg lidt, og så siger jeg, nå ja, ja, det var fint, tak for det, og sådan noget, mens der er I ved at færdiggøre med at tale, men okay. Så skal vi lige høre lidt omkring det her spilanalyser. Meget kort, I skal altså i gang med det, og så har vi sådan en fredagschallenge. Det er planen for i dag. Vi går videre. Første slide her. Det er den første nyhed. Den 24. november, der har Unity sådan en slags live show, en slags game jam. Jeg ved sgu ikke helt, hvad vi skal kalde det, men man tager udgangspunkt i det her FPS template, byg din egen first person shooter, og det, der laver de altså sådan en slags live undervisning, der de streamer den 24. november, hvor man selv laver sådan et lille spil sammen med dem, samtidig med dem. Det tænker jeg er rigtig fedt. Det skal vi prøve. Hvis det er uden for almindelig arbejdstid, og der kommer nok noget lidt mere info om det senere, jamen så er Mathias der, men det kan også være, at jeg er med på distancen. Det kan være, at vi kan livestream på det tidspunkt. Det kan være spændende. Så har vi fået en invitation. Det er sådan lidt en forløbig invitation. Jeg ved ikke helt, hvornår det skal ligge. Man kunne godt få indtryk af, at det ligger allerede i november. Måske i december, men måske det er det nye år. Det er en af mine kollegaer ude ved Skanderup. Han vil gerne have os med til noget slags kræalan. En slags LAN-party, men med et twist. Så mange LAN-parties nu om dagen, det er i virkeligheden bare e-sports-turneringer, ikke? Men det her, det skulle så forestille at være sådan lidt old-school LAN, hvor man ligesom spiller mest for sjovt, og måske også for at møde nye mennesker og ligesom hygge sig. Ikke at man ikke gør det til andre ting, men her hvor hyggen ligesom er i højsædet, og hvor der også er plads til noget lidt mere kreativt. Og så, det kan godt være, der er konkurrence i Scratch, for eksempel. Ja, det ved jeg ikke. Men det kunne være, det var lidt hyggeligt. Der skulle være både drenge og piger med til det. Så det kunne godt være, at det var... Ja, det ved jeg ikke. Det kunne godt være, det var lidt spændende. Og så tænker jeg, hvis vi nu tog Switchen med, og så havde 8-player Smash, kunne det ikke være fedt nok? Så her kommer ligesom sådan en lille spørgsmål til jer. Mange synes, det kunne være fedt, at vi tager med til sådan et kreolagen på Skanderup en eller anden weekend. Jeg ved ikke, hvornår det bliver, men skal vi tage med, når invitationen kommer? Vi kigger lidt rundt i lokalet her. Hvad med hånden op, hvis der man synes, det kunne være fedt, hvis vi tog afsted? Ej, altså en skov af hænder. Fedt nok. Jamen, så prøver jeg at arbejde videre med det. Så prøver vi at se, om vi ikke kan finde en bus eller et eller andet. Så tager vi sgu på til Kreolan. Det bliver hyggeligt. Fedt I med. Dejligt. Nice. Godt. I december, den 16. og 17. december, der kommer... Der er en flok fra Greno. Ah, en flok. Der kommer et par stykker. De vil facilitere et lille game jam for jer. Der er fokus på Unity igen. Sådan er det altid. Vi skal altid tilbage til Unity, frem og tilbage til Unity. Og de kommer så fra Game IT College. Og de er der sådan lidt for at både sådan vise, hvad de kan, men også for ligesom at måske lære jer lidt. Det bliver lidt spændende. Jeg regner med, at vi kører fra frokost til mandagen, og så til, ja, det ved jeg ikke, tirsdag frokost. Om vi skal være op hele natten, ah, det ved jeg sgu ikke, men I kommer nok ikke til at have almindelig undervisning. Så ved I det allerede nu. Ja. Nå, men lad os snakke lidt om Cray. Det er lidt svært at skulle lave sådan lidt altså hands up, og vi tager lige dig derop, og kan du fortælle mig lidt om det og det. Men jeg vil gerne have, at I tænker lidt over, hvad er det, der er særegent eller særligt ved Cray-spilmotoren? Hvad kan den, som andre spilmotorer måske ikke kan, og omvendt, hvad kan vi ikke med Cray? Så noget af det, som det er, jeg oplever som utrolig nemt, det er at skulle lave en 3D-platformer, for det alting ligesom er den bygget til det, sådan føles det. Men jeg synes også, det er lidt svært, hvis man skal lave, jamen, altså,
en hvilken som helst, lad os kalde det sådan en funktion, der skal man til at sidde og rode i det her med wires, og det har sådan lidt sin egen indbygget logik, og jeg ved sgu ikke helt selv, hvor nemt jeg synes det er. Men hvad synes I? Har vi et par bud? Så ved jeg sgu ikke, om vi lige giver jer lige et minut eller sådan noget, hvor jeg bare står og kigger og nikker, og så kan Mathias lige spørge, ja okay, og sådan og sådan og sådan. Hvad kan man nemt i Cray? Jeg håber ikke, det er alt for meget akavet stillhed. Nu går vi videre. Så kunne jeg også godt tænke mig at spørge her et helt konkret spørgsmål. Hvad er fordelen ved Cray i forhold til Unity? Hvad er meget nemmere i Cray? Så må jeg så pause mig, hvis det er. Og omvendt, hvad er så fordelen ved Unity i forhold til Cray? Lad os gå videre til det her med spilanalyser. Så vi er kommet lidt bagefter. Valdemar, Bertram og Kasper, på onsdag, der vil jeg gerne have, at I kører jeres spilanalyse af. Det er sådan, ej, jeg ved sgu ikke, det er ikke med kort varsel, vel? I har næsten en hel uge til det, og I har også haft månedsvis til det at forberede jer til det. Men vi skal altså høre lidt omkring Doki Doki Literature Club, et spil lavet i Renpy. Og så skal vi også se lidt omkring det her med Getting Over It with Bennett Fuddy. Fordi det er sådan lidt et skægt spil af, hvad jeg kunne se. Det er lavet i Unity. Og så Kasper J., du vil fortælle lidt omkring Elite Dangerous. Det køber vi altså igennem på onsdag. I kan jo finde templatet inden for Slack til det her PowerPoint, I skal lave. Og så, så regner jeg også med, at vi kører en lille smule mere info om det på tirsdag. Måske mandag. Så kommer der fyrer her en spilanalyse mere af. Det er der ikke nogen spørgsmål til. Det var godt. Hovsa, der har vi vist et slide fra Cray. Hvad er nu det for noget? Så det her, det er Islands-templatet. Når man går ind og trykker Create New, og så kan man ligesom vælge et template, en scene at tage udgangspunkt i. Og her der har vi så brugt den her Islands, som er sådan en flot mængde håndfuld 5-6 øer, der ligger ude i vandet. Og man dør, hvis man rammer ned i vandet. Det er indbygget, og der er også lavet nogle lydeffekter, der ligesom er sat på. I kan se de wires der. Jeg ved sgu ikke, om I kan se det her på skærmen, men sådan lige der i midtpunktet. Og så prøv at gætte en gang, hvad det er, at vi skal prøve at lave i dag. Sådan, hvad er vores lille Cray challenge? Ja. Så her kan man måske se det. Den zombie derovre på den der sten, det er så langt væk i distancen. Den er kæmpe mega. Her der har jeg også givet min spiller et lille svær, så han har en chance mod den 20 meter høje zombie. Det der lidt af udfordringen for jer i dag, det er, brug det her Islands template, og så giver spilleren et våben. Man lægger det altså sådan lidt på jorden, og så spilleren skal gå hen og så ligesom klik på det, markere klik på det med musen. Men I kan også godt lave en funktion, så det er, at den automatisk bliver samlet op. Men prøv en gang at dobbeltklik på det, gå ind og ændre i indstillinger, jamen så kan I ændre på, hvordan det er, at sværet ligesom fungerer. Og I kan også godt for eksempel tage zombien, og så, eller hvad det nu er for en boss, der I har tænkt jer at lave, og så ændre lidt i dens indstillinger. Det er, hvad vi kan, ikke? Og så prøv at se, om I kan lave noget, der er både udfordrende og lidt sjovt. Giv spilleren en boss på hver ø og besejre, og så tilføj nogle klassiske collector dawn elementer. Det kunne være mønter, det kunne være alt muligt andet, men ved at bruge de her wires, jamen så kan vi få stort set alt til at være pick-up-able. Og så det kan være, at man skal samle grisebasser, eller det kan være, at man skal samle svær, eller det kan være, med hvad det nu er. Prøv at se, om I kan lave i Islands 5 fede bossfights. Giv spillerne nogle våben, og lav en collector-thon. I må have en rigtig god weekend. Fortsat god fredag, og vi ses på mandag. Hej med jer alle sammen.